Pisse stiv. De sad i beat, og han var sådan, hvad fuck snakker jeg? Han fattede ikke en skid, så han vidste heller ikke, at de kom. Han er ikke det. Han er ikke det. Han stod bare, hvad fuck snakker jeg? Og de var sådan, hvad er det? Og så var jeg med, så fik jeg Thank you.
bay. Varannan dag är ett lag.
är det nog bättre. Allt det här du ser på.